Jeg hedder Susanne Hansen, og jeg er på Tussegruppen. Og vi har arbejdet med manifestet, der hedder Bliv klogere. Det valgte vi, fordi vi synes, at det passer godt til vores børnegruppe, som er på vej i skole. Vi startede med at lave nogle interviews, eller vi interviewede alle børnene omkring at blive klogere. Og fandt hurtigt ud af, at det vidste de faktisk en masse om i forvejen. Og ud fra de der interviews, som vi lavede, så fik de lov til at lave en tegning også omkring nogle af de ting, som vi så fik frem i interviewet. Og alle tegningerne har vi så sat op her. Og efterfølgende så har vi så lavet nogle ord, valgt nogle ord, som vi kunne rime på, og dem har vi sat op over for hinanden og forsøgt så på at lave et vers. Så det er jo børnene selv, der har været med til at vælge, men vi valgte ordet ko, fordi at koen Bo var jo et hit. Og så valgte vi ordet klog, og vi valgte ordet internet, fordi der var mange børn, der syntes, man blev klog af at gå på internettet. Så valgte vi ordet skole, og vi valgte ordet hus, og vi valgte ordet miau, fordi at Bo siger miau. Så valgte vi ordet spille, fordi det synes børnene også, man kunne blive klog af. Og så valgte vi ordet regne og læse, fordi det var der mange af dem, der gerne ville blive klogere på. Og så tog vi det enkelte ord og bad dem så om at finde nogle ord, der rimede på for eksempel ko. Vi synes, det har været en rigtig spændende uge, og børnene er gået vildt op i det der med både med tegningerne, men også med, hvad der rimer på bo og ko og skole og også at blive klog.